clever. Jeg har det der på live. Jeg har det på GoPro. Nej, lad være med at tale om det der, Martin. Hold nu kæft med at snakke om det der, men du har alting sådan der. Lort der. Nej. Du siger det hele tiden, Martin. Du skal lige tage og falde lidt ned med det der. Hvad er det for en plastermælk? Ja. Sure skidder. Hvad tror du, hvis jeg har god dag? Ja, det må du gerne have. Jeg tiller, jeg går nu. Åh, hej, hej. Du er med, hva'? Ja, Messen, du er jo ikke ude og varetægte. Jo. Jo, nu er han. Ja, det gør jeg nu. Er du helt dum, eller hvad? Ja, jeg er dum i min ansigt. Er det ikke her? Laver du, Petri? Han er selvfølgelig ikke af, han er ikke ude hans varetægt for helvede. Er du en gang, der er skibs, eller hvad? Ej, han er sagt det. Jo, jeg har lige sat den her. Kan I ikke komme på hospitalet? Nej. Negativ. Sæt ham fast, man. Hej, Mads. Dag. Hvad bliver han af? Det ved jeg ikke. Ja, han blev jo taget af en kæmpe krog. Abdelån ham. Jeg er jo også gæld. Shit, this is the worst beat. Han er derovre, okay, så ved jeg stadig ved. Hvad sagde I, der er færdig om at op det? Ej! Erik, lad være! Erik, lad være! Erik, lad være! Jeg har ikke god stips. Har du ikke en, Patrick? Nej. Styr nu bare, det ved du også, skal jeg sige. Gør du ikke? Ja, men vi skal bare herinde, jo. Nej, du skal. Nej, jeg vidste ikke, at man må skyde ind med garagen. Du kan lige gå væk. Gå ikke. Jeg kan ikke gå væk. Jeg henretter dig. Jeg har aldrig helt 100% vidst, hvor man må skyde, og hvor man ikke må skyde. Det er trænerne. Ja. Nej. Okay, hold kæft. Okay, han strips, han skal væk herfra. Kom, Erik. Ja. We going on a trip. Hvor fanden er min bil henne? Hvorfanden er den sprukket? Nej, den var stjålet, gør den ikke? Jo. Idiot, hallo, jeg skal låse min bil. Nå, der er en, der har stjålet den. Vi tager bare din bil, det er så bil er stjålet. Oh god. Nå, så skal jeg sidde her og vente indtil han kommer tilbage. Ellers der bliver den stjålet. Han er lige derovre. Hvad er vappen? Ham der er i bilen, han er lige derovre. Så hopper vi lige ind her. Yes, yes. Det burde ikke til så langt. Hvor er ham, han ligger der? Jeg kommer aldrig ind. Meget fra siden af, der lente sgu lige en kartelvest. Åh, ja, styr den der lås der, mand. Jamen, hvad er det, I gør der? Hvad er det, I har tænd? Men der røg han vist. Ved vi noget om, hvem det var, der... Han blev disconnectet. Der slog folk ned lige før. Ved vi, hvem det var? Jeg tror ikke på en ligestes lige at få nøglerne til den og lige låse den. God idé. Det virker. Ja, det finder du ud af, om det gør. Ja, okay, jeg ser ikke noget. Hvad tror du skudt? Så har jeg vist arbejde til alle her. Jeg har ikke fået noget request endnu, men... Så nej, ikke endnu det. Ja, det virker så meget. Hæ, den der. Den virkede ikke. Det er derfor alarm går i gang. Nå. Hvis han har fået noget, så var alarmen ikke gået i gang. Nå. Blød arbejde. Så kan jeg sidde. Negativ. Ingen. Ja. Den går i gang igen. Åh, det var da dejligt. Nå, hold den kæft. God. Hvor meget pistol er henne? Der blev en skud. Nå, der blev en ikke.
Skal jeg låse den, eller hvad? Skal jeg få nøglerne og låse den, eller? Det... Okay, jeg har så ikke lige ikke sat på mig noget på. Goddammit. Udover med... Han på sygehus, jeg har fået det. Ja. Wow. Ja, jeg har kun 4.000, så jeg skal nok. Det er 10-4, hvad så? Ej. Hvad er der brug for medic her med? Åh, oh, men gud, hvad fanden laver I, mand? Der er en, der holder i vejen. Jeg har også brug for medic. Medic, slip mig fri. Bare lad mig stå foran mig. Kan du finde ud af at opføre dig ordentligt, hvis du slipper dig fri? Det kan jeg. Martin, han er for lige ikke sæt. Yep. Jeg skal bare ikke se, hvordan det er. Det skal jeg nok. Ja, der er sgu ikke lækker. Hallo. Ja. Jeg har parkeret i den her. Ja, du parkerer nu foran, tak. Jamen det er jo, jeg har knøjlet til den, så parker den er nok stjålet. Nå, så kan jeg to sekunder prøve lige at se, hvad jeg kan gøre, om jeg kan få nøglerne og låse noget. Jo, tak. Men hvis det er for det, ikke? Så kører du den bare hen til hospitalet, og så eller til der, hvor du tog den, og så låser jeg. Yes, yes. Fordi så er det vi gør. Det plejer næsten altid virke, når det også. Ja, det er... I er jo blevet trænet til det. Kom to. Og fik du dem lige? Hold da kæft. Hvad er det, jeg sagde? Yes, jeg kommer derhen. Jeg har ikke kørt tilbage til garagen. Ja, det har man. Jeg har hvem? Hvad hans? Nå, ham der er død. Ah, det er sygt. Nå, okay. Jeg havde ikke engang så, at det lå der, så... Jeg siger bare, hvis du har behov for blandes. Der. Så lidt, og jeg skal lige ind i garagen med den her, ved hvorfor. Så kommer ham den anden? Nej, fordi der må kun holde en her. Det har vi en regel om som medic. At der må kun holde en i garagen. De andre skal tage bilerne ind.
Men det er fint nok. Stoler der da ikke i jeres dokument? Hvad? Ej, det står ikke, men det er noget, vi altid får at vide af cheferne. Så burde de da også støtte dokumentet. Ja, det er særlig med penge. Det har du faktisk ret i. Vi har møde i morgen, så og det er... Nej. Der var sådan noget. Og skyderi. Abdi, må jeg spørge dig? Nej, det kommer ned. Hvad har du i gang i? Abdi, hvad var det lige, du sagde til en anden... hvad var nu det lige, der kom til en gud og sagde lige før? Det kan godt have små problemer. Ja, det kan jeg jo. Jeg tror, mit gang vil vågne op, så derfor kom jeg på med det her om. Så det er de ikke. Ja. Hold me close till I get up. Time. Ah yes. Hvad er det nede? Det passer. Jeg kan ikke huske. Skal vi se det på MP3-spilleren? Jeg kigger ikke på MP3-spilleren lige nu. Så kunne du kigge? Nej, ikke den, med... den er dårlig. Jeg kan lige kigge 2 lige sekunder. Ja, jeg har fået gearet op igen. Han har fået den låst. Fint. Jeg har også fået låst. Han skulle bare lige ikke sætte på det. Jeg gjorde også lige ham der, ja, den der bilen tjeneste, og sørgede for, den var låst. Jeg håber ikke, det var forkert af mig. Og vi bare skal, I skal bare skal indpamme den, hvis den ikke kommer tilbage. Vi har, kan ikke, der skal... Nå, det kan ikke. Nej, der skal vi have en, der er højere op i systemet, det... Hvor højt er det? Kutlæge, eller er det læge? Nej, jeg mener, det er læge. Okay. Det bliver næste gang, jeg bliver ranket op. Ja. Kæft. Jeg synes, du har fortjent min mening. Jeg har næsten lige fået den her, så det skulle du nok ikke regne med. Nej, men det er sten min mening, at du har... Jeg har sagt, jeg har sagt til Nina, at vi kan godt være kutlæge, men vi har ikke nogen. Nej. Og du er nok den, der bedst egnet, synes jeg. Har vi jo nogen læger? Nej. Men jeg synes også, det er latterlig en. Den giver ikke nogen mening i mit hoved. Altså læge? Ja. Hvorfor giver den ikke mening? Du gør den bare ikke. Du har alligevel en akutlæge. Så kan jeg ikke forstå, hvad du skal bruge en læge til. Så skulle det være en lægeassistent eller sådan noget. Jamen så skal jeg være en læge på et sygehus, som bliver på sygehuset i stedet for. Jamen eller rundt. Læge, eller lægeassistent, som kører med akutlægen. Ja, det... Det ville give lærerne, det mere mening. Lærerne, de hører jo til på... Det synes jeg næsten, du burde tage op til møde det der. Jamen der står også noget med flere rang, så kan de lige skubbe den kølle ind. Lærerne, de skubber bare... De bliver jo brugt på et hospital. Ja, men der er sgu ikke lige særlig mange, der gider at blive stående over på det, vi gerne vil lave noget. Der skal i hvert fald, man kylder eleverne til at være der. Oh god, det kan jeg lige se for mig. Ja, hvad sætter Ivan på den der? Ding ding! Oh god. Så tror jeg bare, at jeg lader mig tage på hospitalet. Bare hvad? Men det er sådan, mange af dem kommer alligevel ikke med, selvom man forstår det. Det er så hjertet. Hvor mange var overhovedet med til møde sidst? Sidst møde... Det kan jeg sgu ikke huske. Jeg var med i hvert fald. Ja, det var jeg ikke. Jeg har ikke misset ét møde på noget tidspunkt i min tid. Nej, jeg har misset 3 eller sådan noget lige op. Jeg har ikke misset nogen nu. Ja, det er godt, jeg er ikke med i jeres, så jeg har misset mange gange. Bare glemmer det. Du skal bare udskrive, hvis det havde været så. Det er ikke været jeg skal jo bare til Nina over appen Snapchat. Så, easy busy. Eller TeamSpeak. Jeg glemmer bare, at der er med. Det vil godt nok ikke være godt, du får en dag, men får en dag nu. Jeg var lige kommet med i ganget World et eller andet, ja.
Ja. Yeah. Så, ja, så dagen efter, så skulle det være møde. Men det glemte jeg lige, der var. Så er det jo lige, når det er det her meddækning, så får man det over, over sin iPad der. På hjemmesiden. Så det er jo easy peasy smart. Så kan man huske det. Ja, hvis man husker at gå ind og kigge det. Fortidligt at være trætmarker. Ja, det er det, og jeg tror endda, jeg skulle have været seng, hvis det skal være helt rigtigt. Men lige nu er jeg... Bare tænk på vej, jeg skal bare arbejde i morgen. Åh, oh, god. Det er kæft på en søndag. Ja, klokken 7 om morgenen. Hvad arbejder du som? Slamsuger. Lækkert. Hey. Det er faktisk ikke så slemt, som folk det går, tror. Har du været ved der til det? Ja, du vender sgu til det efter en uge, for det, for det ikke skal være løg. Men det er et klamt i starten. Ja, men der er gode penge i det. Hvor meget... Ja, må jeg være så fræk spørg om det? Ja, må du gerne. Hvor meget tænker? 15 efter skat, cirka. Nogle gange lidt mere. Det går an på, hvor mange... hvor meget jeg arbejder. Hvis der er overarbejde også, så... Og det er jo også sikkert. Når du ser min lejlighed, den skal jeg betale 4.000 for, det er det hele. Så har jeg bare lige telefonen sådan, og det plejer ikke at gå særlig meget. Og så ellers så har jeg jo næsten 8.000 for bare forsikring og... Ja, forsikring det betaler jeg, altså, det er jo kun halvårligt, at det, eller årligt det bliver betalt, så... Det er for det dejlige. Det kommer jo an på, hvad man selv... Ja, det kan man ikke blive ved med. Og ikke gå ud og gå ud. Hvor gammel er det, du er? Hvor gammel er jeg? Fylder 20 på fredag. Jeg har lige fyldt 16 af den 31. juli. Jeg føler mig ung i forhold til jer. Hvor gammel er du da? Jeg er 14. Hey. Jamen, det kan man bare ikke høre, men det er stemmen, den snyder helt vel. Ja, ja. Sådan er det, når man kommer i puberteten, når man begynder at få en stemme i overgang. Jeg ved ikke, om jeg er i den periode, eller om jeg har været i den periode med dine. Jeg tør ikke sige for meget. Ja, det, jeg har aldrig lært profil om det. Ja, det er sgu okay. Vi har sgu en tur. Jamen, du kører bare. Ham tager jeg, vi har flyver dernede, jeg tager at køre til hostelt, og så flyver jeg. Ham har jeg i. Martin Pilgaard hopper i luften. Modtager.
den mod til ham deroppe, eller? Ja, det må du. Jeg skulle lige sikre mig, jeg må heller lige sikre mig selv. Du må fri, er det lige nu? Det er for fri. Ew! Det er for fri! Hallo? Hallo, hjælp! Det var fri, hjælp! Hey! Ew! Hjælp! Det var fri, mand! Det var fri, eller jeg får det er politiet. Overgiv dig venligst. Det var fri, bror, mand! Jeg skal lige finde ud af det der torden gyn tår, der i er med sit liv. Jeg selv er det. Hvad er sit liv op? Hallo? Yeah. Hvad så? Sæt mig fri for helvede. Abdi, du skal... Oh my... Hvad laver du? Du skal sgu da ned og ligge, Abdi. Hold afstand. Der stødes. Metro bliver svælg. Er du okay? Er du okay, ja? Ja, jeg har sgu fint, du. Patrick, har du dit våben? Har du uden nogen sted? Patrick, har du et våben? Ja, nej, jeg er tørst i sulten. Hvad var det, din navn er? Altså, han får din våben, hvis han ikke har et våben. Patrick... Hvad skal... Gå. Oh my god! Jeg har også ikke skift. Skrip som. Jeg skulle lige sige noget til min kollega. Jeg har også med Erik, der ligger op med mig. Hvad er det? Okay. Hallo Christian. Har du ham i sovn? Nå. Så må jeg videre. Du er min varetægt, Patrick. Hallo. Hvad er det, vi står tilbage? Erik tog mine ting. Han har taget dem. Og vi har sådan ret meget brugt de der tre skrifts, du havde, så for jeg tog Eriks ting. Jeg havde gagknud, jeg havde bind for øjne, jeg havde... Jeg har din bind, jeg har din bind. Har du bind? Og lav standard stress. Metro bliver svalg, er du okay her? Hallo, Abdi. Er du okay? Jeg har det meget fint. Gør det ondt nogen sted? Kun i pækken. Gør det ondt nogen sted? Jeg kunne godt bruge din mund rundt om mit lem, hvis der... Hvad? Jeg kunne godt bruge din mund rundt om mit lem. Okay. Jeg har det meget fint. Yes, har du brug for mad og drikke? Nej tak. Det er Jon, så du er min varetægt. God dag til dig. Hej. I må have det godt. Hej, dreng. Og Patrick, jeg fik ikke sagt, at du var ude min varetægt, men det er du, Patrick. Jeg kommer nu og hjælper dig her. Mange tak. Så lidt. Værsgo. Mangler du et lift eller noget? Nej. Til byen eller noget? Nej, jeg har en bil, der venter på mig lige herinde om rundt om hjørnet. Det er hjørnet, fordi ellers så var der helikopter. Ja. Men så... Nå, det er fint. Du må have en god dag. Ja, lige meget. Så okay. Martin Pilgaard vender tilbage mod Metropolis og forventes landing om cirka 6 måneder. Den er modtaget. Hey, og Fluxia, velkommen til. Og
Hvordan har du det, Ufluxi? Eller Ufluxi, undskyld, hvis jeg udtalte det forkert. Det er mega fedt at få helikopter herinde. Så kan man nå dem, der er langt væk. Men hvordan går det ellers? Jeg ved egentlig ikke, hvorfor man siger måneder, når det er, men... Godt, det er dejligt at høre. Det er dejligt at høre, det går godt. Det går i hvert fald også godt her, kan jeg sige. Nå, lad os se, om jeg kan finde noget eller andet svin. Det er ham 2 kilometer. Men det er dejligt, at det går godt. Jeg lander ved Mateo nu. Jeg er standby i helikopteren lige nu. Altså, hvis der sker noget derude. Nå, Ufluxi, hvordan har du... Hvad laver du ellers? Har du det godt? Det havde spurgt om, undskyld. Men ellers så er jeg ambulanceret herinde. Lad os se. Men ellers så er jeg... Så tænker jeg bare, at det er en lille kort video. Jeg tænker, at tage en DP-mission til slut på. Martin Pihl går til lige op og tage en DP-mission.
Edwards von... Ja, aus Flügen. Men i hvert fald YouTube, så... Jeg har da dem. Som sagt, jeg prioriterer altid højere en DP-mission. Der var flere. Der er stadig nogen derude, så jeg flyver stadig derovre og kigger. Jamen, kunstig åndedræt. Vi kommer to helikopterskud. Nej, der kom kun en. Ikke tager ham op først, ham den anden op derovre. Jamen, Karsten. Den første, hvor er han? Ligger derovre. Han er derovre. Ja. Lige her. I foran dig. Jeg skulle lige have... fundet mig under... Gå nu væk, Christian, gå væk. Gå nu væk, jeg skal lige tage ham bagfra. Ad fy for helvede. Ad fy for helvede, siger jeg bare. Lav 69. Lav 69, eller hvad siger du? Og lavstand. Der stod... Metro blæsfald, er du okay her? Jeg kom tilbage. Jeg skulle lige humør til at skide på væggen. 2 sekunder. Hey! Er du okay? Er du okay? Hej, er det fint? Det er med, der mangler mere at drikke. Patrick. Nej, ellers fint. Så er du ude, min Martek, tag en god dag. Jeg sidder med mig i skidet. Jeg sidder og bukkeviser ham. Patrick, han har lige sagt, at hun døde, mand. Patrick, kom og giver mig ind i kirken, hvis han kommer ind, så skyder vi ham. Og lavstand.
Dage, når du får ham derop, skal du passe på, han er meget farlig, så du må heller lige holde. Ja, ups. Med så blev svælget du ikke her. Ja, det har jeg. Lige hvis min pik kunne komme op og stå. Ja, jeg tager ham lige ud af strips her. Ja, kan jeg ikke tage ham op strips? Det skal lægen gøre. Det kan jeg helt... Jo, nej. Men jeg prøver lige at slå ham ned. Nej. Au, det var mig for... Au. Der fik jeg sgu lægen. Det er okay, jeg det er bare lidt hundre. Var det den der knap? Nå. Ej, ej, lad forkert. Nu. Okay, oh. Det der, det var drømmen. Nå. Du må lige få tid til lige at tage dine ting. Jamen, jeg har det meget fint. Jeg har mine ting nu. Det ser ud til nu... Noget der kan jeg se lige... Der er blevet... Kan jeg se... Ja, jeg har det fint for mig. Det ser ud til, at du har noget. Nå, lige meget. Det må nok bare være mine øjne, der vil være trætte. Ja, det tror jeg også. Det må det være. Er der ellers mere, jeg kan gøre for dig, Manning? Nej, mange mad drikke, skal jeg lige spørge hende. Nej, jeg kan godt. Så er det ud med noget til god dag. Nu må vi se, om jeg kan lette ud noget styrt. Åh, oh, god. Jeg afventer lige hernede, der er lige ved at skyde. Jeg har kassen og det her. Men jeg afventer, der er lige skud derhen. Jeg kan ikke spørge ham. Det er muligvis sådan. Med et trumlingsfald, er du okay? Jeg har det ganske dejligt. Ja, ham har jeg også. Erik har jeg også. Det er dejligt at høre. Mangler mad at drikke her? Nej, lad os tjekke. Det er Jørgen, så er du min vartek. Du må have en god dag. Det er lige over. Takker. Tusind tak for det. Hej, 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 hej. XD. Wow. Hey, ja. Vent lige lidt, Le. Jeg venter bare her. Oh, jeg gemmer mig bag sten. Fuck, det er genialt. Jeg venter bare på, at jeg må tage ikke op. Må jeg tage ikke op? Hey,
Jeg skal lige humør til at skide på væggen. 2 sekunder. Hey! Må jeg tage ham op, eller... Okay. Jeg går. Jeg klager ikke. Det er det, jeg får penge for det. Wow. Ja, okay. Fuck. Nå, metrobladsvalg er du ikke her? Nu kan vi lige se, om jeg kan... Det er... Værsgo. Ja, mange tak. Er der andet, du kan hjælpe med? Er du under et sted? Ja, det er meget godt. Det er Jørgen, mange med at drikke. Nej. Det er Jørgen, så er du uden min varetægt. Mangler du et lift, måske? Nej, okay. Ja, okay, det er åbenbart nogen, der bliver ved med at skyde hinanden, men 2 af dem er hoppet nu. Jeg tænker, hvis nogen af dem, der requester inden for et kvarter, så er lige ved med at få det ved 3. eller 4. gang nu. Så ja. Det er modtaget. Jeg vender tilbage mod metrohospital. Jeg forventes ankommet om 6 måneder. Nej, det gør jeg ikke at tage videre med DP-mission. Det havde jeg helt glemt. Nej. Oh god. Hvad vil ikke? At jeg ikke styrtede der, hold da op. Jeg var heldig. FIFA. Nu er jeg på vej tilbage mod metro. God damn it.
Ghoster. Det må man godt nok sige. Nå, det er fordi, jeg havde kommet til at dippe under. Det gik meget bedre. Peter, vil du se det her? I love you, det var min fejl, det der. Men jeg døde ikke, så det er altid noget. Jeg forventes at være fremme i mainstream som måneder. What the? Martin Pilgrim eller Soft Duty, tak for i dag. Ha' en god dag. Og god arbejdsløs. Danke. Både nu her, så i morgen deroppe i lejligheden, eller hvad man siger, skal få en anden sted. Så lidt. Hej hej. Jet bare, det staves med B-A-R-E, og så sige det med et E også, og vand det altså ikke med D. Jeg har fundet et indkøbscenter.